Vi skal nu spille fløjtestemmen til Nede i Havana, og hvis du har en, kan spille blåfløjte eller en anden tværfløjte for eksempel, så er det jo fremragende, men ellers så kan du måske finde en fløjtelignende lyd på et keyboard, og det er det, jeg har gjort. Og vi skal spille tonerne A og H og G, og det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, gentager vi. 3, 4, A, 3, 4, H, 2, 3, 4, A, G.